Ja, du starter bare. Ja. Så hvis der er en kvinde, der gerne vil i badekar under fødslen, så fylder vi vand i op til kanten, så hun er godt dækket, og så hun kan ligge og slappe af. Hvis hun gerne vil føde i karret, så er det vigtigt, at hun er helt nede i vandet, når hun føder barnet. Og det er min opgave som jordmor er at hjælpe hende med at føde barnet, og så løfte barnet op, og så give barnet til hende, når hun har født det. Så jeg skal lige være sikker på, når barnet kommer svømmende ud, at jeg får viklet det ud af navlesnoren, og så kommer det op til mor. Så. Ellers har jeg ikke hænderne så meget nede i vandet. Men altså, vandet skal være varmt undervejs, så vi har sådan, så vi kan lukke vand ud og fylde nyt vand i. Det skal være ca. 37 grader, fordi det er den temperatur, der er inde i kroppen, og det er den temperatur, barnet er vant til. Hvis det bliver for varmt vandet, så bliver moren utilpas, hvis det er for koldt, lige sådan. Så det er noget af det, vi er opmærksom på, når kvinden ligger i badekarret.